I denne film vil vi gennemgå forløbet i en gruppeeksamen på det humanistiske fakultet på Aalborg Universitet. Gruppens vejleder er nu eksaminator og henter gruppen ind i lokalet. Jo tak, hej, Jonathan. De studerende skal sørge for at tilkoble eventuelt udstyr og sikre, at det virker. Når alle har hilst på hinanden og udstyret er koblet til, kan eksamen gå i gang. Eksaminator byder velkommen og klargør rammerne for eksamen. Eksaminator spørger de studerende, om de har et forslag til en dagsorden, der følges, hvis den er fornuftig. Eksaminator byder censor velkommen og opfordrer vedkommende til at deltage aktivt i eksamen. Derefter går de studerende i gang med deres præsentationer. Før oplæggene spørger eksaminator de studerende, om de vil have eventuelle spørgsmål undervejs eller efter oplægget. Når en studerende er færdig med sit oplæg, går den næste studerende i gang. Oplæggene diskuteres løbende eller afsluttende. Når alle studerende har fremlagt deres præsentation, og de er blevet diskuteret, er der en glidende overgang til selve diskussionen om projektet. Hvis de studerende har forberedt diskussionsemner, så kan diskussionen mellem studerende, eksaminator og censor tage udgangspunkt i disse. Sådan mere generelt. Eksaminator stiller uddybende spørgsmål om projektet til de studerende. Spørgsmålene skal give anledning til en diskussion. Er der så noget i den her proces? Eksaminator styrer diskussionen og sikrer, at alle kommer til orde, og der er tid til oplæg, diskussion samt egne og censors spørgsmål til projektet. Andre studerende i gruppen kan supplere med kommentarer til et spørgsmål, selvom det ikke er henvendt til dem. Det tog i hvert fald ikke lang tid, før de her to begyndte at diskutere. Jeg er ved at have fået svar på det, jeg gerne vil spørge om. Har du mere indvist? Når eksaminationen nærmer sig slutningen, sørger eksaminator for at runde af ved at spørge de studerende og censor om afsluttende spørgsmål eller kommentarer. Så må I gerne gå udenfor. Derefter sendes de studerende ud igen. Skal jeg tage det? Eksaminator og censor vurderer, hvilken karakter den enkelte studerende skal have. Den studerende får karakteren på baggrund af projektet, det individuelle oplæg og den efterfølgende diskussion i gruppen. Når censor og eksaminator er nået til enighed, henter eksaminator de studerende ind igen. Afsnit kommer med deres refleks. I forhold til det, så det får... Med de studerende tilbage i lokalet kan karaktergivning og tilbagemelding gå i gang, som aftalt i starten eller inden eksamen. I har valgt at få jeres... Karakteren til hver studerende kan enten gives med hele gruppen til stede eller enkeltvis. Aftal med eksaminator, hvordan karaktergivningen skal foregå, før eksamen starter. Men det gælder for jer begge to, at I har fået... Udover karaktererne får de studerende også samlet uddybende feedback om projektets styrker og svagheder. Og det er en fordel, hvis hele gruppen er til stede. Inden karaktergivning og feedback er afsluttet, spørger eksaminator, om der er nogen spørgsmål. Hvis ingen har spørgsmål, er eksamen færdig. Tusind tak. Tusind tak. Ja, det skal det i hvert fald. Tak for i dag. Ja, godt så lidt. Tusind tak for det. Tak for i dag. Tak.